Yeah, yeah. Champion. Part 2. Dr. Madsen. Million. Og Mr. nummer 1. Ja. I nat føler jeg mig som en goddamn champ. Så jo, Kato, skru op fra den amp. Det er vores tur, vores brand, vores camp. Der klubben allerede, før vi får et stamp. Fester hardcore i den hårde, tvinger beat i de knæ. Fall to the floor som et tøs, der betages. Raw som et dog, er ved at eksplodere til jeg popper min kork. Hænderne op som op i packet guns. Jeg er ikke kriminel, men vi er gangster fun. Skal du give mig en dom, bliver det Perrion. Lad os få en skål for the champions. Når bølgen blinker ud, så giv det sidste skud. Jeg står sgu endnu, så sig mig, hvem er du? Jeg husker det I sagde, og jeg kæmpede mig tilbage. Så kan jeg gå i gang, kan du ikke mit navn? Så kan du kalde mig champion, champion, champion. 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 Ja, Kato, lad os feste. Vi gik for gadekast til stjerneskær. For anspændt til gladstemt, anerkendt rap til den dagen. Selv på nattegræn stadig tænkt mere som et børnehavebarn, der giver en fuck. Lad mig se dig smide pegefingeren op. Det går smooth som en kvindekrop, listens top. Vi flænser din klop som Kato på disco-job. Rykker igennem ligesom trackers drums. Det er som Kessler i færd med at lande et punch. En hit fra en masters hånd. Vi champions, Klingension og Kato er the ones. Når bølgen blinker ud, så giv det sidste skud. Jeg står sgu endnu, så sig mig, hvem er du? Jeg husker det I sagde, og jeg kæmpede mig tilbage. Til den jeg går i gang, kan du ikke mit navn? Så kan du kalde mig champion, champion, champion. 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 Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Hvis du føler dig som en etter.